God aften og velkommen til den 11. time. I aftens program der kan vi bringe et helt enestående musikalsk møde. Danmarks yngste elektroniske musiker, 15-årige Mike Sheridan, møder legenden, Danmarks første elektroniske musiker, 83-årige Else Marie Pade, her i studiet. Men først så skal vi have lidt Disney-sjov. Alle kender de legendariske Disney-prinsesser Askepot, Tornerose, Den Lille Havfrue og Snehvide. Men for nylig der offentliggjorde Disney-koncernen så, at i en af deres kommende tegnefilm, den der hedder The Frog Princess, der vil prinsessen være en sort prinsesse. Og det har jeg tænkt lidt over. Gud ved, hvordan hun vil komme til at se ud. Det er jo mærkeligt. Jeg fik et syn af den 11. times militærnægter, Daniel Schwartz, som frøprinsessen. Fik du også det, Ebbe? Nej. Så er det bare mig. Velkommen. Maja Rudloff, du er kunsthistoriker, og så har du skrevet speciale om Disneys prinser og prinsesser. Det er korrekt. Så har du også arbejdet i Disneyland, hvor du i 2 år var Snehvide, men det vender vi tilbage til lidt senere. Fordi allerførst så vil jeg godt høre dig som ekspert på det her. Hvad tænkte du, da du hørte, at Disney nu vil lancere en sort prinsesse i en tegnefilm? Jamen, jeg tænkte først og fremmest, at jeg synes, den diskussion, der var omkring det, var interessant. Fordi at det, som diskussionen umiddelbart drejer sig om, det er, at de her afroamerikanske forældre, har været meget utilfredse med Disney og er meget glade for nu, at deres børn får en Disney-prinsesse, som de kan leve op til. Altså en rollemodel, der også har deres hudfarve. Og det, jeg egentlig synes, der var mere interessant at gå ind i, det som jeg har beskæftiget mig med, er, hvorvidt man kan sige, at Disneys prinsesser overhovedet er positive rollemodeller, og om den sorte del eller afroamerikanske del af befolkningen i virkeligheden var bedre stedt for uden en ny prinsesse. Fordi det er det, du har fokuseret på i dit speciale. Det er rigtigt, ja. En af de film, du har arbejdet med, det er Den Lille Havfrue, som vi ser her. Og hun virker jo helt uskyldig og uberørt her. Jamen, det er jo også netop en af Disneys kvaliteter, kan man sige. Eller det er et af de postulater, som Disney-virksomheden er omgærdet af. At Disneys prinsesser er uskyldige, at de eksisterer i et uskyldigt univers. Der er ingen politiske motiver. Det hele er meget korrekt og uskyldigt. Et motiv, du så sammenligner Den Lille Havfrue med i dit speciale, det er det her sort-hvide foto? Jeg gik ind i den visuelle dimension og kiggede på billederne og sammenlignede med ældre billeder, kvindebilleder, typiske stereotype kvinderoller, og sammenlignet med dem. Nu kunne man også have sammenlignet med et Titians Venus, der er flere hundrede år gammel, altså for kunsthistorien. Jeg er jo kunsthistoriker. Og den sammenligning viser egentlig, at der overhovedet ikke er noget nyskabende ved Disneys prinsesser eller ved Den Lille Havfrue. Tværtimod så parafraserer hun bare kvinderoller, der er flere hundrede år gamle, og der er sådan meget erotiseret og meget objektgjort i virkeligheden. Ja, fordi det man tydeligt ser her, det er jo, at der også er nogle seksuelle undertoner. Helt sikkert, så man kan sige, at hun er jo ikke specielt frigjort. Hun er mindre påklædt, og i den forstand mere moderne end for eksempel Snehvide og Askepot, der var lidt mere anstændigt klædt på. En skandale for nylig, hvor hvad kan man sige, de seksuelle undertoner kom helt frem og blev overtoner, det var
en video, der pludselig florerede på internettet. Her så man nogle medarbejdere fra Disneyland, der ligesom dig arbejdede nede ved Disneyland ved Paris. Og de stod og ventede på at skulle optræde på scenen. Og så havde de altså med et mobilkamera optaget en video, hvor de havde det, man kalder altså et gangbang. De her forskellige figurer tog hinanden bagfra. Her er det Fedtmule, der på det her snapshot fra den video, der har været på nettet. Ja, han tager så Mini på brysterne. Dit speciale, det handler jo om teori. Ja. I specialet, der har du en teoretisk indfaldsvinkel, men du har haft en praktisk indfaldsvinkel, fordi du var Snehvide i Disneyland i 2 år. Det er rigtigt. Og her ser vi et billede af dig, hvor du går sammen med en af de 7 små dværge. Ja, Dumpe. Dumpe. Eller Dopey. Ja. Når du nu har beskæftiget dig med det i teori, hvordan var det så i virkeligheden at være Snehvide? Jamen, det var selvfølgelig en enormt stor oplevelse, fordi at, det skal også siges, at samtidig med, at jeg er meget kritisk over for nogle af de rollemodeller, som Disney stiller op, så er jeg også enormt fascineret af Disneys univers. Og det var selvfølgelig fantastisk at få lov at prøve at være en af deres prinsesser. Og få lov at danse i deres parader og vinke og skrive autografer. Så det er jo enhver lille piges drøm, kan man sige. Men det man så oplever lige pludselig med det, der foregår bag facaden, er det noget, du kendte til for dit arbejde dernede? Jeg vil sige, altså det er jo... Alle laver vel lidt sjov og ballade, og det er jo i virkeligheden også, den film, du hiver frem, har jeg ikke selv set, men i virkeligheden er det jo meget, meget uskyldigt. Skete der sådan nogle ting, mens du var der? Ikke hvad jeg ved af specifikt, men... Er du helt ærlig? Ja, det er jeg. Er det rigtigt? Ja, altså jeg har da hørt om noget. Jeg vil sige, at jeg arbejdede på deres cruiseskib senere, og der hørte jeg hele holdet... Et cruiseskib? Ja, Disney har 2 cruiseskibe, og der arbejdede jeg senere også som Snehvide. Og der hørte jeg, at hele holdet af figurer efter mig, de blev fyret, fordi de havde taget uanstændige billeder backstage. Og det må man ikke, og det skriver man under på, når man bliver ansat som figur hos Disney. Og så jeg har da hørt om det på den måde selv. Men som Snehvide, hvad oplevede du ellers, som ikke hører et uskyldigt tegneserieunivers til? Disney-prinsesserne er meget, meget populære blandt nogle grupper. Man kan næsten sige, at de har sådan lidt en fanklub. Så jeg har da oplevet, at de er meget interesserede i at forfølge figurerne inde i parken, og de er meget interesserede i, når man så har fri, at finde ud af, hvad man hedder og så videre. Altså de har Disney-figurerne som en sådan form for fetish? Ja, det kan man godt kalde det. De har årskort til parken, og de er meget, altså det er i virkeligheden meget uskyldigt, men lidt skræmmende, at man kan være så fascineret af Disneys univers og Disneys prinser og prinsesser, at man sådan nærmest skal ind 360 dage om året for at forfølge dem rundt i parken. Og jeg tænkte på, om du her til sidst ville kunne... Jeg kan da prøve at se, om jeg kan huske det. Det er jo mange år siden. Nej, så må du godt bare skrive til den 11. time fra Snehvide. Sådan med en helt Snehvide skrift, ikke bare hendes underskrift? Ja, det skal være, som du gjorde det. Nu skal jeg se, om jeg stadig kan. Må jeg skrive Snow White? Fordi jeg har jo ikke rigtig skrevet det på dansk før. Så jeg... det ligger stadig lige til sidebenet. Dem har du skrevet flere tusind af? Dem har jeg skrevet et par tusind af, tror jeg. Sådan. Til den 11. time fra Snehvide. Tak. Mens vi venter på vores anden gæst, så kan jeg lige introducere dig. Velkommen, Mike Sheridan. Det lyder ikke som et dansk navn. Det er det heller ikke. Det er min mor, som i sin tid faldt for en irsk fyr, som hedder Jim Sheridan, som så er min far. Okay. Ja. Og
Ja, det er jo så gået hen og blevet til mig, åbenbart. Jeg tror først, det var et kunstnernavn. Kunstnavn? Det er et fantastisk navn. Mike Sheridan. Mm. Men det er dit rigtige navn? Det er mit rigtige navn. Og her på min højre side, der sidder så Else Marie Pade. Velkommen i den 11. time. Mange tak. Jeg skal lige sige, at du er blevet opereret i ganen, så derfor er din stemme ikke helt op på 100%. Nej. Men jeg forstår fuldstændig, hvad du siger. Det var dejligt. Så det tror jeg også, seerne gør. Det gør også de små børn. De siger, du snakker ikke pænt. Siger de det til dig? Ja, samtidig. Så siger jeg, det er fordi, jeg har polypper. Nå, siger de. Okay. Så er den i vinkel. Ja. Før, da I mødtes ude på gangen, Ja. uden for studiet her, der lagde jeg mærke til, at du, Mike, sagde, da du mødte Else Marie Pade, det er en ære at møde dig. Jamen, det er det også. For Else Marie er jo en pioner. Og det hun har lavet, og det hun laver, det er jo fantastisk. Det er sådan nogle konkret musik, lydlandskaber, som lyder med en sådan atmosfære, at man næsten ikke kan lade være med at blive grebet af det. Else Marie Pade, hvad siger du? Bliver du flov? Ja, jeg bliver flov. Men du sagde også, at det var en ære at møde Mike. Ja, det synes jeg bestemt. Fordi jeg er jo, selvom jeg ikke har været aktiv i samtlige mine leveår, så har jeg jo fulgt med i de unges musik hele tiden. Og jeg synes nok, at det, der bliver præsteret i dag, er flot. Der er jo her så flot. Og deriblandt er Mike Sheridan blandt de forreste. Du er i dag 83 år. Ja. I 1954, der laver du det, man kunne kalde måske de første tiltag til elektronisk musik. Ja. Og dermed er du også den første elektroniske musiker i Danmark. Ja, det er jeg. Du blev så anerkendt i det meste af verden, men ikke rigtig i Danmark. Altså ude i verden, der mødte du Stockhausen, arbejdede sammen med ham, men i Danmark, der tog man ikke rigtig din musik alvorligt. Nej. Ikke indtil her inden for de sidste 10 år, hvor yngre elektroniske musikere tog dine ting frem for arkiverne og anerkendte dit pionerarbejde. Fantastisk. Og var meget begejstret for det, du har lavet. Du er taknemmelig, fordi jeg kan snakke med de unge kammerater, som gamle sidekammerater, hvorimod jeg har svært ved at tale med mine egne jævnaldrende. Og hvis jeg begynder sådan, hvis jeg siger, hvad er det egentlig, du laver, så bliver de meget hurtigt fjerne i øjnene. Sådan, og så må vi straks springe over til andre emner. Ja. Men Mike... Det kender jeg lidt godt. Ja, faktisk. Det kender du godt? Kender du det også? Ja, det er lidt sjældent, man render ind i nogen, som er inde i det samme på min alder. Ja. Det er sådan lidt svært. Mike, du er 15 år, og jeg tror dermed også, man kan sige, at du er Danmarks yngste elektroniske musiker. Ja. Men Else Marie, du besluttede, at du ville komponere musik i Frøslevlejren. Ja. Hvorfor sad du i Frøslevlejren under 2. verdenskrig? Det gjorde jeg, fordi vi var en gruppe unge, der var så opfyldt af det, man kan kalde retfærdig harme. Men hvorfor kom du til at sidde der i Frøslevlejren? Fordi jeg havde en klavernærerinde, som jeg altid søgte til. Jeg kunne ikke så godt tale med mine forældre på det tidspunkt. Det var ret almindeligt i den der 15, 16, 17 års alder. Ja, du har det ikke sådan, men det havde jeg altså. Ja. Men hvilken episode gjorde, at du kom til at sidde i Frøslevlejren? Det gjorde, fordi det kom jeg til, fordi jeg kom ind i... Jeg vidste ikke, at min klavernærerinde var leder af en kvindegruppe på 6, der blev brugt til at rekognoscere i tilfælde af invasion af Danmark fra England. Og vi skulle vente på signal, og vi blev opdraget med sprængstof og våben. Og vi skulle tjekke telefonkablerne rundt omkring bag tyske afspærringer.
og komme hjem og berette, og så blev det indført på kort og sendt videre. Ja, men i fængslet, Ja. Da du sidder i din celle, der får du det, man kunne kalde en musikalsk vision. Ja, absolut. Hvad er det, du oplever? Jeg oplever, at det, jeg har beskæftiget mig med hele mit liv, fortrinsvis alle former for kunst og litteratur og musik og malerkunst, men mest musik, at alle de væsener, som jeg selv kan lyde, når der ikke var lyde, og selv kan billeder, og hvis der kun var ord og så videre, at disse væsener viste sig for mig. Og der var også ligesom engle og dæmoner fra bibelhistorien og så videre. Så du ser engle og dæmoner? Ja. Og du hører musik? Og jeg hører musik, som jeg aldrig har hørt før. Og så hører jeg et bestemt tema. Og så tænker jeg, jamen det er jo klart, at jeg er ikke alene. Det har jeg jo troet på hele tiden. Jeg har altid troet, at alting var besjælet af liv og respekt for liv. Og så tænker jeg, hvis jeg slipper levende fra det her, så vil jeg beskæftige mig med musik, ligegyldigt hvad mine forældre siger til det. Og så lagde jeg mig trygt ned og sov som en gris oven på det. Jeg havde fået nogle frygtelige bank inden, det var derfor, jeg var ret ude af det. Du har fået bank? Ja. Af tyskerne? Ja. Okay. Og så vågner jeg op næste morgen og tænker, nu må jeg hellere komme i gang. Og så tager jeg mit hofteholder spændet. Du tager dit hofteholder spænde? Ja. Ja. Og tager og ridser nodesystemet ind i væggen. Og skriver de første noder af det, jeg har hørt om natten. Og så tænker jeg, her begynder vi. Jeg vil lave dansemusik, eller top 10, eller filmmusik, og tjene penge til mine studier. Og det her er bogen. Her er der en gammel nodebog. Ja. Og det er så den musik, ja. Du hører i det syn, første, du har. Ja. Og det hedder Du og jeg og stjernerne er venner. Titlen er Du og jeg og stjernerne er venner. Er venner. Ja. Og så kan man se, at Sikkerhedspolitiet har tjekket det? Ja. Det er meget morsomt. Tror du, de kunne læse noder? Det ved jeg ikke. Ja, de kunne. Det viste sig, at kommandanten udmærket forstod min dækhistorie, som handlede om Wagner. Okay. Så det, jeg blev ved at sidde og plapre om i en uendelighed, det havde han forstået. Og så sagde han, at så måtte jeg hellere få nodebogen ind, i stedet for at grise deres vægge til. Man kan sige, der er meget langt fra den her nodebog, og så til den bærbare computer, som Mike sidder med og laver musik på i dag. Ja. Det siger noget om den afstand, der er i tid og teknik imellem jer. Og Mike vil nu spille noget af sin musik for dig, og du vil så give noget respons på det bagefter. Det vil jeg. Lad os prøve at høre en gang.
Ja. Nu hørte vi, hvordan Else Marie kom i gang med musikken. Ja. Jeg tænker, du er 15 år. Du går i 9. klasse. Ja. Du skal til eksamen i morgen. Ja. Så det er ikke godt at sidde her klokken 11 om aftenen. Det vil sige, hvis du overlever den 11. time, så kan man klare alt. Ja. Ikke? Jo. Jeg er ikke kommet ud herfra endnu. Nej, men på de fleste klubber, der skal man jo være 21 for at komme ind. Ja. Hvordan kommer du så ind og optræder, viser din musik for folk? Normalt så har jeg en stående aftale, der hedder, hvis jeg kommer på en gæsteliste, så kan jeg komme ind. Problemet er bare, at man skal have en værge med, for at kunne komme ind de her steder. En værge? En værge, altså en forælder, eller en, som kan tage vare på en. Så jeg hiver faktisk mine gamle forældre rundt på de bedste klubber i landet. Og det er en stor oplevelse. Det er fedt, de gider at tage med. Altså, det er sådan, jeg vandt en pris for nylig for at være årets nye ansigt på den danske klubscene. Kaldt den årets nye fjæs. Og i virkeligheden så tror jeg ikke, det er mig, der er sådan den årets nye fjæs. Fordi det er mine forældre, der bliver lagt mest mærke til. Og det ender med, at når jeg kommer ind, så er det, hey, det er dig, der er Mikes far. Det er dig, der er Mikes mor. Og jeg sidder sådan, ja, hej. Så. Else Marie, Ja. nu lyttede du til musikken. Ja. Jeg får den samme fornemmelse igen og igen, som da jeg lyttede til de 2 CD'er med Mikes og andres musik. Du har haft Mikes musik derhjemme, Ja. og har også hørt det der. Og jeg vil med den, fordi jeg synes, det er en ekspedition i Teknolands jungle. Til de ældre seere, som vi også har på DR2, som måske ikke forstår sig på den her musik, hvordan kan du høre, at Mikes musik er god? Det kan jeg, fordi al musik bygger jo på en sammenhæng, en kontinuitet, en mening, et formål, et udtryk. Og det er så eklatant netop i teknomusikken, fordi den er så stringent, og den er så konsekvent, og den er så... for eksempel hører vi det samme der nu til sidst i Mikes musik. Det roterende, det fascinerende, det dybe, det mellemlejet og de små bitte det forceringer, der kommer ind imellem, som er så perfekt anbragt, så man ikke keder sig et øjeblik og siger, jamen det er jo bare mekanisk musik og så videre. Det er det ikke, det er liv. Men bare på en anden måde. Det er stort. Det må du tage som et kompliment. Det er en kæmpe kompliment, synes jeg. Jo. Du har også taget noget musik med. Det er så lavet 30 år før Mike blev født i 1962. Ja. Og vi skal høre et uddrag af etude nummer 1. Ja. Og det foregår så ikke på en bærbar, men på en gammeldags spolebåndoptager. Ja. Lad os høre en gang. Vi hørte etude nummer 1. Altså, man kunne sige,
Else Marie, Mikes musik er jo lavet på den her computer. Du startede med at ridse noder ind i væggen i Frøslevlejren med... Ja. Var det spændet fra din hofteholder? Ja. Ja. Hvad er slægtskabet imellem jeres to måder at lave musik på? Ja, det er simpelthen det, at jeg synes, vi begge to sørger for at holde gang i det hele tiden på en, ikke på en opstyltet måde, men for mig er det simpelthen det der citat fra Gertrud Stein i Paris, som sagde det der med en rose. Og så fik jeg lyst til at lave det, overføre det til musik som etude og sige, en lyd er en lyd, der griber ind. Og så synes jeg, livet er begivenhed, lapper over begivenhed, der lapper over begivenhed. Livet består af små elementer, der giver organismer, figurer osv. Og her i den 11. time, der mødte det så hinanden, og jeg kunne egentlig godt tænke mig, at I her til sidst sammen siger godnat til vores seere, hvis I har lyst til det. Ja. Det kan I gøre i det kamera der, så skulle du næsten have min stol, Mike. Okay. Så. Jamen som du siger, en rose er en rose er en rose, og som Gertrud Stein med det med livet af en stribe begivenheder og sådan noget. Skal vi ikke give den rose videre? Jo, til folk lad os derude? give hinanden hånden, og give hinanden en rose, og give den til seerne en rose og sige godnat til alle seere. Livet er en samling roser, der skal gives videre, den ene efter den anden. Tak for i aften. Godnat.